Tursport Challenge! Nej, nej. Jo. Vi skal lave den der challenge, vi har fået af Yrsa. Jo. Sådan. Vi laver en challenge, vi har fået af Yrsa. Ja. Den her kejle, vi har ikke lige noget bedre. Så snurrer vi sådan 10 gange rundt om den. Eller mere, sådan, indtil vi bliver rundtosset. Og så skal vi prøve at score ind på målet. Og det er 7-mandsmål, fordi det andet, det er alt for nemt at score ind på, men det er 11-mandsmål. Så Rasmus starter. Jo. Han starter kraftedeme. 10 omgange. Ja, bare indtil vi bliver rundtosset. Faktisk er lige krydset. Lige kryds. De er alt for gode. Som I kan se på videoen, så vandt jeg sgu. Så taberen der, han skal lige tage 10 armbånd. 1, 2, 3, genau. Tak fordi I så med.